Bag DK5-tallet 31 gemmer sig deskriptiv statistik, altså den der metode, der beskriver, at man ikke generaliserer og dermed ikke kan forudsige fremtiden. I øvrigt har vi ikke nogen bøger under 31 her i magasinet. Hvad kan man så bruge det til? Alt for mange vanvittigt vidunderlige fagbøger ser aldrig dagens lys, men lever et hengemt liv i bibliotekets magasin. Må ikke det kan bruges til noget alligevel. Hvis vi nu tager DK5-31-tabellen, det her. 31, 62, 93. Kan jeg vide, hvad 62, 9-3 så egentlig byder på? 9-3, det er den der. Dagens bog er den slags, der får børn, bedsteforældre og fuldvoksne ingeniører til at udbryde frydefulde vin. Bogen hedder Balloner og luftskib. En titel, der lyder som en blanding af en cirkusplakat og en optimistisk fysiktime. Og sådan illustrerer ingen ringere end kunstneren Otto Frello. Der er noget magisk over hans illustrationer. Man føler, man står lige bag pioneren i uldfrakker, der håber på, at varm luft og held rækker til endnu en meter opad. Allerede på bogens første sider fornemmer man, at det her ikke blot er en teknisk fremstilling, men en fortælling om menneskets evige drøm om at flyve. Teksten er skrevet af flyhistorikeren Lennart Ege, godt suppleret af bibliotekar Svend Åge Jeppesen fra Flyvevåbnets bibliotek i Værløse, og også ingeniør August Conrad Schönewelter, der i sin ungdom var besætningsmedlem på både luftskibet Victoria Luisa, Sachsen og Hansa, har bidraget til bogen. Hvis du hører, at den første flyvning med levende væsener var med en hane, en and og et får. Bogen er altså en blanding af teknik, historie, pionerånd og Frello-poesi, og som så mange andre bøger her i magasinet, et lille museum mellem to bogpermer. Se med i morgen, hvor jeg statistisk set vil finde endnu mere frygteligt forsømt faglitteratur.